Velkommen til, folkens. Vi er tilbage igen efter en lang VM-turnering, vi har haft. Jeg synes, det var en velfortjent pause, Det har det været. men nu er jeg begyndt med at savne det lidt. Hvad mere? Jeg savner folket. Jeg savner fodbolden. Jeg er bare ærlig. Men jeg synes, det er derfor, vi har lavet sådan en video til jer her med en masse snacks. Det er lidt different for noget fodbold, men det er snacks fra Amerika. Jeg har lige været en lille tur dernede, og så tænker jeg, vi skal lige lave noget til folket. Og hvor har du været henne, så? Har du været nogle steder? Ja, jeg var også ude at rejse 2 uger lige ned i Spanien. Men du kan ikke tage noget med til os. Sydspanien. Nordøstspanien. Hele Spanien. 4 byer. Damn. Hvor har du været hen? Hvor er det der trøjen fra? Ja. Fed trøje. Det er rigtig fed. Jeg har været i Danmark. Bornholm. Ja, det er længst, der er kommet ud. Færøerne. Ja. Det er Kan fandme du fortælle os fedt. lidt om din tur, faktisk? Jeg har ikke set dig en hel måned. Prøv at jeg siger til dig. Jeg var i en by, der hedder Chicago. Chicago! Den her by kender vi alle sammen. 63. Bror, det er noget for sig selv. Er det det? Jeg har aldrig set noget lignende dernede, bror. Mener du det? Jeg svær, det var høje, kæmpe bygninger. Og det sjoveste er, jeg har kørt dernede jo alene. Deres vej dernede, du skal betale penge for det. De tager taxes fra dig Så du Vejene. betaler penge? på vejene. Du betaler penge? Ja, bare for at køre på vejene. Så lad os sige, at du skal køre 20 minutter ind til byen, eller ud fra byen, så tager de penge for dig. Sådan $6 eller andet. Så For hver gang. basically for at have en bil og køre på vejen, skal du betale penge. Ja, Hver dag, eller hvad? Men det gør vi også i hver Danmark. dag. Bror, hver dag, du betaler penge, de kigger på det, de ser din bil, den kører. $6. Hver dag, du betaler Hver dag. $6. $6 hver dag. Hver dag, du kører. Ikke kun hver dag, bror. Det er hver gang, du går ud på vejen. Så lad os sige, at du skal ud igen, bror, så skal du betale igen. Hørte du Hvor dig? betaler du? Det er over nettet jo. Altså, så du kan betale over nettet. De scanner dig, eller hvad? Ja, de scanner dig. De har bare de der kameraer deroppe. Bror, hørte du dig? Så Det er de en, fanger alle sammen. Det er en udendørs parkeringsscanner. Basically. Wallah, ikke lad mig snakke om parkering af det. Jeg gider ikke sidde og expose dem. Hold da kæft. Dårligt, eller hvad? Kan de finde ud af at køre bil dernede? For jeg har set helvedes masse videoer dernede. Bror, de kører som om det er Fast and Furious. I hvert fald i Chicago, er vi enige? Der var der noget Fast and Furious. Jeg siger til dig, folk de flyver bare. Jeg tænker, what the, er der ikke politiet her? Der er ikke nogen, der er bange. 45, det er sådan 45 miles. Du føler du er den land. Ja, Eller du føler, du er i en anden verden. 100%. Så Amerika, det findes. Det gør det. Jeg tror stadig på, Jeg tror heller ikke på det. Jeg skal være derovre, før jeg tror på, det findes. Det er den holdning, jeg har. Ved du hvad? Men jeg husker, jeg så... Men hvilke by er bedst, synes du? Eller stat hedder det. Hvilken stat? Minnesota eller Chicago? Illinois, som er staten i Chicago, er meget bedre. Han har været i Amerika, hvor der tror amerikaner allerede. Okay. Så Jeg husker tilbage i Eller april. Norge, eller. Jeg husker tilbage i april måned, jeg spurgte chat, hvor mange drab har der været indtil videre i 2026? Prøv at gætte, hvor mange der har været. Hvorhen? Wallah, det er Chicago. skørt at gætte. Nå, bror. Chicago. Ja, jeg spurgte chat, hvor mange drab har der været indtil videre? Drab. Den her måned, Nej, bare fra 2026 starten til april. Drab. gør man Hvor mange crazy. mennesker bor der? 100 mennesker er døde. Drab. Blev dræbt ikke 100? Mere. Mener du det? Så på 4 måneder siger du, der er mere end 100 mennesker. Hvor mange mennesker bor der? Det er millioner. Det ved jeg ikke. Der er millioner. 200. Flere millioner. 200 mennesker dræbt. Fra start 26 til april. Det er 7 måneder, eller hvad? 125. 125. 125 Jeg drab. har bare hørt om, der King Kong 63 eller sådan noget, du ved. Blok ikke. Jeg tror ikke, jeg må snakke om det her, bror, men hold da kæft. Kan du forbi? Jeg kører forbi der, bror. Det er fængsel. Du har også set Nyborg fængsel før, har du ikke? Se, wallah. Det ligner det der på prik, bror. Hegn også. De har samme hegn. Du havde lidt sus til noget fast. Nu er der en, der kommer lige rundt om hjørnet. Jeg vil gerne ind i Åblok, bror. Der så, der var hegn og sådan noget, sidste bror. var Der der er politi, der er gates, og politiet står der. Jeg tænker, kører bare forbi. Jeg tænker, fuck det der. Jeg skal ikke derhen, så. Jeg skal ikke i nærheden af det der sted. Damn. Jeg var der 5 minutter, så gik jeg igen. Du skulle have taget til Chicago Bulls Stadium. De har sikkert sådan noget stadium. Ja, det har de. En Jeg skulle have taget over, bror. Jeg var der lidt, bror. Jeg var der måske 4 dage. Så mange ting, hvad skulle nu? Det var der. 4 dage, det kan være en helt ferie, bror, for nogen. Det kan det. Damn. Ikke i Amerika, bror. Det er definitivt dernede. De har virkelig ikke brug for at rejse det der. Det har det ikke. Lige ved siden af. Det er noget for sig selv. Så skynd dig, bror. De bliver kolde. Og om mig. Så. Var der med dem? Nej. Jeg synes, vi skal have, bror. De er varme nu. Vi har, lad os lige starte med, hvor mange snacks har vi? Vi har alle mulige shit med her fra Amerika. Jeg tror ikke, vi når smage det hele, men vi har i hvert fald noget. Vi har forskellige Oreos med cinnamon bun, Cinnamon buns are limited edition. Takis, Crips, Blue Heat. Det lyder bare... Det er Airheads, hvis der er nogen, der kender det. Twinkies har vi også.
Twizzlers. Jeg synes bare, vi skal hoppe ud i det. Feastables. Cheez-It! Det har jeg set over alle de film. Aldrig set i mit liv. Det er bare kiks. Det er basically bare kiks, er det Cheez-It, ikke? har du ikke set det der i film? Jeg har hørt om det. Det er det eneste, jeg har hørt. En ting, vi alle har hørt om, det er den her. Det er Feastables. Feastables. Jeg har aldrig smagt den. Jeg har kun set den reklamer. Mr. Beast? Mr. Yeah. Beast. Så det prøver vi. Hvor starter vi? Du bestemmer. Jeg synes, vi skal starte med den varme her, som vi har varmet op. Det er vores Pop-Tarts. Det er disgusting. Pop-tarts, det ser disgusting ud. Lad os prøve. Hvad det ligner? Det ligner et 3 uger gammel hindbærsnit. Og målet det er, at vi skal rangere dem. S, tier, A, B, Ja. C, D, E og F. Det er, hvad han giver mig. Oh my god, det ser ikke godt ud. Jeg har taget en lille del ud af det. Jeg venter lige på jer. Er det kig lige? Jeg kan samle den op, jo. Hvis I tvivler, så falder det bare fra hinanden lige nu. Jeg tager så en lille, jeg tager meget. Okay, kom. Bismillah. Nope. Dog shit. Astaghfirullah. Hvorfor er den skraldespanden, mand? Det er det sådan, når du kan give til en hund, og han bliver meget glad. Rigtig meget glad. Rangere dem. S, A, B, C, D, E. Det kom tæt på F. Den er E for mig. Og det dårligste F, ikke? Vi skal være enige i en. Det er det. Vent der. Vi skal være enige. Hvad er det dårligste? F. F. Jeg vil sige, bror, den er dernede. For mig, personligt. Jeg synes, den er meget tæt på F. Men jeg har ikke prøvet det Jeg er også. også E. Jeg er også enig på E. E. Alright. E er vores klamme, hvad hedder det overhovedet? Pop-Tarts. Pop-tarts. Det er originals. Din to, du vælger en. Ved du hvad det er? Du skal vise dem hurtigt, forstår du? Du bestemmer nu. Så bliver det her. Nå, lidt. Oreo birthday cake. Det Ja. ser man ikke hjemme i Danmark og ikke i Europa i hvert fald. Birthday cake. Jeg tror godt for den. Det er det eneste, man gør i mikrofonen. Jeg kan Sengen er i se, hvert fald brudt. Det kan jeg sige. jeg kan se krumlerne derinde. Den er noget stof. Nå, skal vi prøve den? 3, Tag en 2, bid. 1. Det smager Jeg fandme har også smagt det her på. før. Men jeg synes, smagen er bedre end lugten. Hell no. Jeg føler, jeg har smagt det her shit før. Og for mig, Det er det smager indeni. bare plastik. Det er Har du dårligt. smagt det før? Det der inde i. Det lugter, men det smager bedre. Prøv at høre, der er et eller andet, jeg har smagt før. Jeg har ikke smagt brudt. Den er på D. For mig personligt er den på D. Synes jeg også. Oreo. Se for mig. C. D. Du er nedstemt. D. Det her Oreo, det er en ommer. Get the hell out of here, brother. Åh. Nå, hvad er bare... Hvad er det? Jeg går bare her. Skuldsvæk det her. Og så vil vi have en skraldespand. Huh? Så vil vi have en skraldespand. Prøv at hænge den. Og vi er i Er gang det nu. så serious? Fuck det. Og vi ligger bare sådan her. Bare lidt det her på tallerkenen. Ja, under. Nå, du skal lige vælge min seerne, tur? hvad... Folkens, Det var hans tur, men okay. jeg tog en beslutning, og det skal være airheads. Nå, men vis dem. Hvad fuck er Airheads? Heads. Ball. Heads. You know what I'm saying, dog? Sådan nogle små bidder der. Hop ind i. Hop ind i. Skal jeg hoppe ind i hende? Lad mig se, hvor god hun er. Airheads. Airheads, jeg har aldrig hørt det. Jeg har taget det 2 dufter. stykker. Wallah, det dufter rigtig godt. Damn. Bubblegum. 3, 2, 1. Alright, alright. Jeg synes, det smager godt. Det smager godt. B. Ja. Nej. Det er ikke A, det der. Det Det er ikke A. Det er lige for. Det er ikke A. Nu overdriver jeg. Det er B. Jeg synes, det er Jeg synes også, det er. Så Wallah, jeg synes, det er A. person. Det skal tage lang tid for at den går igennem min throat. Det er rigtigt. Men sådan er det bare jo. Hvad siger du? Jeg synes stadigvæk A. Jeg siger B, så har du ikke nok. B, bror. Slap af, vi hænger og prøvet det. Næste, det er B. Vælg en. Næste. Vi kommer tilbage til airheads. Kom. Nu skal vi lige have lidt crisp på tænderne. Så. Hvad? Hvad er det her? Takis Crisps. Jeg kan allerede mærke det på tungen. Blue Heat. Damn, man. Det er crazy navn at give. Blue Heat. Men jeg har smagt det der før. Miami Heat. Never. Jeg har smagt dem der før. Jeg har ikke. Oh my god. I cribs? Okay, det har jeg ikke. De der lange takis. Folk ved det. Du har også set det der? Ja, dem kender jeg godt, dem kender jeg UK, godt. jeg smagte i UK. Men jeg gik lidt desperate. Forstår du? Bare en, jeg tror brænder, men jeg tror min tunge, den... Føj, de ser klamme Men ud. ved du fra hvordan det. det smager så godt?
Og det er stærkt på samme tid. Jo mere du tager, jo mere gør det ondt. Men det smager godt. Forstår du? Øj. Det er absolut no-go for mig. Det smager ikke godt, det der. Hvad fuck er det der? Jeg lige fik i munden. No homo. Jeg sveder mig. Ved du hvad det er? Takisene er bedre end de her. Jeg ved ikke, hvorfor de har lavet dem Fuck no. i Pringles versioner. Men de smager jo. Ja, det er normalt for at være kendt. Fuck no. Oh my god, det er F. Nej, ikke. Det er F. Ikke. Den hænger Ja, altså det der bag. birthday cake er dårligere. End den E. her. Okay, E. Jeg går op med op. E. Det ser jeg. Føj. Det Jeg er synes også se. det her. Det er bare, ved du hvad det er? Det er konsistensen, der ikke er der op med smagen. Så der. Wallah, det skal være de der takis der. Det er en helt anden smag. Se. Okay? Fuck, den sidder fast i tungen, man. Ham der ammo, han bliver med at kigge på mig, så vi tager ham. Warheads. Warheads. Mega warheads. Caution. First 30 seconds are extremely intense. Hang in there, står der. Assorted sour. Apple, black cherry, watermelon, lemon, blue raspberry. Altså, jeg har været i Amerika jo, men jeg har ikke smagt nogen af de her snacks, by the way. Det skal jeg bare lyve. Og vi kan vise dem vores videoer. Show us your videos. Hashtag Warheads Challenge. Warheads. I skal nok få vores video så. Nå. Jeg tager den røde. Du tager en rød. Jeg tager den røde. Jeg ved ikke, det altid kommer til at blive sådan her. Jeg føler mig lidt fruity, så jeg tager en pink. What the fuck? Oh my god. Skal vi sgu vente lidt med den her? Så Ja, jeg vidste ikke, at det var... Apple, så tager den grønne. Wallah, jeg vidste ikke. Sour apple, den grønne. Wallah, jeg vidste ikke. Og mine watermelon, der smages forstår på den. Det er de black cherry. Black cherry, damn. Ja, ja. Nå, Jeg var jeg var bare bare nede. ude i det også. Skal gøre det. Det er ikke meget der. Du så mange videoer derovre. Dreng, det skal jeg helt ærligt. Mi smager godt, bror. Det er ikke så slemt. Wallah, de havde ret under first 36 er intense. Jeg tror, jeg tog den der pussy en. Men den er god, Wallah, nu. Det er ikke sour apple. Det er ikke sour apple, der. Er du okay? Fuck no. Den bliver bedre med tiden, så der. Under. Ja, Wallah, hvad gør vi? Hvad? Det der, det kommer til at tage vare i 10 minutter. Jeg liger, bror. Jeg kan have bid. Så fedt shit, man. Jeg kan have bid, man. Nogen, det er alle sammen at give bis derovre, eller? Wallah. Ej. Disgusting. Altså, ABC, hvad er der? Ved du hvad, starten er bare en D. Det er det, der gør til Men det. efter bliver god. Den bliver god efter. Er der Den er god, bror. Jeg vil sige B. Fair nok B. Du er nedstemt til D. B. Jeg har ikke sagt D. Jeg siger starten var D. Men hvad er selve... Hvad hedder den? Men så Oplevelsen. mødes på midten, så C. Okay, se. Fordi Jeg vil sige Du A. fik bare- Jeg vil sige A, by the way. Mit smager rigtig godt. så smag Idris. Det gør jeg i hvert fald ikke. Okay. Jeg siger A. Hvad laver du nu her? Det kommer der så smage lige om lidt, jo. Jeg giver ham den, hvor er den hen? Nej, vi kommer til den efter. Er det ikke de to til at vælge? Det er mit til at vælge. Okay. Der er stadig mange gode ting, folkens. Det er en teaser, det her. Den er der henne. Nej, ved du hvor er de henne, de her? Wallah, det har også set mor alt. Synes du det? Ja. Sour Kommer til dem. strips. Blueberry. De der har jeg faktisk glædet mig til. Blueberry. De har bare kigget på mig hele dagen. Og den glæder jeg mig også til. Let's fucking do it. Jeg tror, det smager rigtig godt, bror. Jeg tror også, det er vanvittigt. Altså, se dens bror. Ser endnu bedre ud. Jo. Pink lemonade. Er det det, der stod? Er ikke det? Jeg kan bare strawberry. Du kan se det der. Nå, det er Pink Lemon. Nå, Ja, lad os prøve. Wow, den er så god, den her, bror. jeg ved ikke. What the fuck? Ja, nu skal du ikke tage hele pakken med dig, vel? Oh, shit. Giv mig lige noget, man. Nej. Du skal have den egen. What? Du skal have det hele i munden. Nå, fuck den der. Okay, her. Ja, tak. Lad os gøre det.
Det er min liga, det her. Ja, Og det er min liga. de kalder det sour, men det er ikke sour. Og derfor tager jeg ikke. I fuck with this. Hey. Enig. Men det fortjener ikke af. Jeg tror, den er anden er af. Men hallo, vi sidder og snakker om amerikanske snacks, bror. Hvad er det der? Det der har smagt det så mange gange i DK, man. Ja, men ikke den her variant. Ikke den her. Jo. Jo, jeg har. Nå, nej. Jo, jeg har. Overhovedet ikke. De er røde nogen, og Nick, sådan noget. Det er listen. det samme shit. A. Det bliver A. Så vi ligger alle sammen her, når vi har prøvet dem, eller? Okay. A, men fortjener den A? Jeg synes, den er A. B. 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 Jeg er nedstemt. B. Det blev vores sour strips med blueberry smag. Nå, kære americano. It's your turn. Er det accenten egentlig blevet bedre derovre? Spændende. Lad os lige høre den. Yes, let's do it, my nigga. Okay. Niggas, I'll be taking this one. Oreo bites. BTS. I call them bites. De der... Oh, it's those singers, man. Vis den. Vis. K-pop musicals. Det er det, jeg skulle til at sige, bror. Wow. De der... Bang Bang Boys. De der... det der... Bang Time Boys. Koreanere. Korean. Er det sådan, De de der siger koreanere. koreaner? Jeg har hørt det. Når du hører BTS? Nej. Jo, du gør. Bare vær ærlig, bror. Det er hans anime shit. Det er... Tak, ja, tak. wallah. Anime og Talk to BTS 26. er ikke det samme. Hold og hør det. Talk to 2020. Now, what the fuck am I Det looking at? ser sgu da okay ud, eller? What the fuck? Oh, føj, de lugter, by the way. Sig, wallah. Fuck, man. Det lugter ligesom de De andre. lugter endnu værre Jeg end er de sådan der. lige, hvor med min kæmpe næse hende. Det skal jeg ikke gøre, wallah. Oh my god, Oreo. Hvad er det, I laver? Wallah, bare vælge normal Oreo. Wallah, hvad er det her? Sådan en dollar, han lige Jo, det er som om. Ja, hvor. Wallah, han lægger lige en brud, wallah. Det lugter bare kemikalier. Snakker du? Jeg ved ikke, hvad de putter ind i mig. Nå, Jeg er ikke så brugt, mand. Ej, nej, Ud billah. nej. Wallah, den vandt, man. Oreo! Wallah, den vandt, man. Oreo, we need to have a talk, man. Oreo. Eftersmænd, wallah. Det er disgusting. Oreo, det er en ommer, det der. Det er en ommer. Jeg synes ikke, det smagte noget. Hvad er det, du henter til os, bror? Amerika. Jeg ved ikke, Wallah. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tog BTS. Wallah. What the fuck is this shit? Korean mad. Absolut dog shit for mig. Korean, I laver god mad. Wallah, det er nummer. Jeg svær, det er nummer. Det er en ommer, det der. Hvad var det, den hed? Brown sugar pancake. Ja. Flavor cream. That shit was nothing. Hvad end de lige sagde der. Det Jeg der. har Det var intet med ikke- pandekager at gøre. Det er ikke noget, man kan sluge ned. Så det der. Du er slur, hva'? Det er her hvidligt. BTS, kom igen. Føj, man. Hvis jeres musik er sådan der, så vil jeg i hvert fald ikke høre det. Kom. Wallah, vi skulle have hentet vand, så det der. Ja, Wallah. Så kan jeg vende lige øje. Ja, okay. Og det skal også mixes også. Nå, så er det din tur, eller hvad? Swedish fish? Oh my god, don't, bro. Ja, jeg gør det heller ikke. Hvilken en? Jeg synes, den der ikke burde være på bordet. Swedish fish. Fuck it. Er det ikke tid til nogle Twinkies? Twinkies. Twinkie. Jeg er chok over, at det tog så lang tid at tage den frem. Nu skal du bruge. Den er lige der, bror. Den skal tage den. Vis dem til kameraet. We all know about this. Jeg tror, det bliver bossen, den der. Det er bare sukker. Jeg har smagt det før. I've been wanting to try this, bro. Jeg har heller aldrig prøvet Jeg det. kan bare sige, at jeg har smagt det. Wallah, jeg kan. Det er bare en sukkerbombe. Jeg lover jer, det er en sukkerbombe. Har du smagt det? Jeg har smagt det, ja. Det var godt at se. Ja. Og det sjovt, jeg smagte det fra Netto. Det er sådan, at den ser ud. Jeg tror, det har lige noget for mig, fordi jeg kan godt lide det der af... hvad hedder det? Ja. Det er rent fløde med brød. Basically. Jeg kan godt se, at du har prøvet det før, eller du har det på 10 sekunder. Lad os se, hvad det kan. Hvad kan hun? Smager hun godt? Ja, det gør. Hvad er det? Hun smager godt, men det er bare... Hun smager godt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dig, bror. Så jeg synes ikke, at det smager så godt. Det er okay. Ja, det er sådan lidt. Hvad er det her Amerika, Åh, det ser næst ud, eller? Det er peanut butter and J, bror. Det er velkendt i Amerika. Oh my god. Fuck with it. Bare average for mig. B. Jeg spiser ikke færdig. C for mig. Jeg spiser heller ikke færdig. C. B. Wallah, se jeg sødt den der.
se, jeg er sødt den der. Hvad fuck, hvis jeg bare se? Men det betyder, den er hotter. Den er bare average. Jeg vil aldrig drikke igen i mit liv. Ja, det er. Og hvis jeg får en, at spise den aldrig færdig. Ja, jeg er heller ikke færdig. Rallers. Twinkies. Se til jer. Okay? Amerikanerne, jeg havde lidt høje forventninger. Jeg fucker med den. Jeg synes, det er godt til marketing. Så bare tag min også. Nej. Det er godt til marketing, men mange af deres ting, det smager, og det er fup. Så bliver det min tur igen. Og Efter det der. jeg vælger noget. At drikke. Jeg vælger noget, der er blevet set mange gange i reklamer. Overalt. Kan I gætte, hvad det er? Det er vores kæreste bror. Feastable by Mr. Beast. Karamel-versionen. Lad os se, hvad en rig mand kan gøre. Lad os se, hvad en rig mand, der har millioner i lommen, kan gøre. Hvis det lort, der går, jeg savsøger ham. Jeg tror bare, det smager af chokolade. Jeg har set så mange glæs der. Glæs? Ja. Lige da det kommer. Hvorfor tror du den Nico om ham, der er smed? Det der, det er British version, bro. Hvis vi skal lave en British version, så bare sig til. Jeg skal til UK snart, så. Millioner. Wow. Ja. Så er der med den. Jeg skal have den store. Ja, du får en stor. Der røg karamel ud der. Jeg ved ikke, om I kan se det herfra. Wallahi, fam. Wallahi, det er basic chokolade med karamel. Jeg har smagt det her 100 gange her i DK. 100 gange. Hvor den er god. Der er en Den er god. Ja, men Basic er altid godt. Men det, hvad er forskellen på den der og det her, vi har her? Feastable er en ting, på grund af navnet Mr. Beast. Det er derfor, det er en ting. Det er derfor, folk køber Nike frem fra Under Armour. Under navn. Og jeg lægger den på B. Jeg går med til A også. Ja, jeg siger A. Det er decent. Average, D. A. Jeg siger A. Jeg ved ikke, hvorfor bruger chokolade og mig. Det er bare... Chokolade med karamel, wallah. Hvor den rammer lige min tunge. Det er måske, fordi jeg spiser alt det der bullshit, det der. Jeg kommer tilbage. Jeg kommer også tilbage. Jeg kommer tilbage til Jeg bliver dernede på C. Approved. Fuck no. Og det var approved for mig. Samme her, bro. Den er god, mand. Jeg har smagt det før. Hvad er det her for en... Jeg gav den i går. Jeg smager den gav det samme. Den jeg gav den i går. Jo, basically. Folkens, lad os gå videre til den næste. Vi har lagt den der som A til jer. Det er den første A, ikke også? Nej, vi har sådan en anden. Vi lagde en anden, ikke? Jeg sagde Nej, jeg er hans A. Jeg nedstemte dig rigtigt, så jeg B på den der. Så jeg var kun en af, og det er Mr. Beast, der fik den. Respekt. Det er faktisk godt nok. Men ved du Du er hvad? ikke kun rig. Jeg tror, jeg vælger noget andet. Du kan også lave chokolade. Som også rammer A til jer. Vent og se. Læs den. Det er Funyuns Onion Flavored Rings. Ikke blevet støttet af, hvad hedder det? Det der onions. Jeg tror, det smager godt. Funyuns. Har du købt det før? Nej, Walter, det har jeg ikke. Men det ser godt ud. Hvorfor en tom? Jeg blev lidt sulten, før jeg kom her, dreng. Der kan I se den. Nå. Vil du have, Anna? Der er lukket den der. Oh my god. Ja, bror. Okay, det vidste jeg ikke. Du må også gerne vise den. Der er ikke noget snyd her. Det er Lige bossen, det der, jeg ved det. Ja. Lidt mere. Jeg kunne få en. Værsgo, min kære Han bror. gav mig en hel butik, bro. Jeg skal sgu have en, mig, bror. Det er det. Jeg ved, jeg skal have med en. Er du sikker? Smager bacon. Smager bacon, det her. Tjek lige, om der ikke er krens i, bro. Bror, det smager bacon, det her. Hvad nu, bacon smager? Kalkun bacon. Hey, resten af min håndfuld er en af skraldespand. Farvel og tak. Ja, det er bare... D. D. Ja. Det er jo ikke, det smager jo ikke dårligt, bror. Bror, hvad er det der, bror? Jeg ved det Ja, ikke, det her er bror. ikke snacks fra Amerika. Amerika er godt. Gå og lær noget. Fuck is this shit? Men det er også different, bror. Alle de der Cheetos, alt det der, vi har smagt det. Funyuns. Det til jer. Er vi enige? Ja, Ja. vi er enige i D. Der står også D. D. Så bliver det min tur igen. Det er jo lige før, at jeg hellere vil have en god gammeldags brunsviger. I stedet for det her. Jeg tager sgu ikke brugsviger for over alt det, der ligger Prøv, på jeg vores. Især Oreos'ne. Nå. Så der er en Det er faktisk min Oreo tur, tilbage. bror. Var det der valgte den der? Nej, det Han var valgte den. Go crazy. Så ikke bare fordi, okay? Go crazy. Vi skal lige gå lidt different. Det er for sent. Nu har du valgt. Tamales. Nu har du valgt. Walla tror sig hot malis. Nu har du valgt. Hot tamales. Hot tamales.
Hvad er det? Number 1 America's Cinnamon Flowered Candy. Cinnamon flower. Number one. Fierce Cinnamon Flavored Chewy Candies. Artificially flavored. Artificially. Det ligger alt med artificially. I dag har jeg spist oxygen, nitrogen, det hele. Læs. 100% hvis der ikke står Red 40 på. Der står Red 40 et eller andet sted. I dag Står der? Red 40. Står der Red 40 på? Det er den rød. jeg har spist laboratorium med i dag. Red 40, Yellow 45, Acid, Det er det, I før, Yellow 6, Blue 1. Syre! Acid, er det ikke syre? Det er Acid, det er syre. Donald Trump, det er laboratorium med det her. Laboratorium. I morgen skal jeg se Ja, i morgen. Jeg tager bare Jeg venter et lige på stykke. mine brødre. Den lugter dodgy. Wallah, jeg ved ikke, jeg ved ikke, om det er mine fingre, eller det er derfra. Wallah, jeg håber ikke, det er mine fingre. 3, 2, 1. Jeg tror, det er mine fingre. Det er punishment, det her. Nasty shit. Wallah, det er det værste, jeg har smagt i dag. Det er det værste. Wallah, min ånd stinker nu. Det er kanel. Det er kanel i jelly beans. Føj. Det er punishment, det der. Det er det værste. F. Det er den første F, der er for mig. F. Fuldkom F. Wallah, hvis der laver en F, jeg tager F. Og Tamales. Du skal direkte i skraldespanden, okay? Fuldstændig. Jeg kommer ikke tilbage til dig. Føj, Wallah. Jeg håber, du brugte mange penge. Jeg håber ikke, du brugte mange penge, det der pis. Det håber jeg heller ikke. Nej, hun var $1. Skal vi prøve? Fortjent. Nå, men skal vi bare prøve det hele, eller hvad? Er det ikke det, vi er her for? Jo, Det hele? det er helt. Prøver vi? Okay. Det er vælger. Goldfish. Goldfish colors cheddar. Cheddar. Det er de der små fisk, man giver til børn i skole. Cheddar. Er det ikke sådan noget, man giver Jeg til tror, den er hunden? god nok. Nu kan du lige gøre det Du åbent. hører cheddar, du bliver helt glad. Ja, Wallah. Fuck, Det er ikke den der cheddar, du godt kan lide, bror. Hvorfor er indpakningen som en pose mel? Jeg kan ikke finde det, by the way. Wallah, se den, brødre. Det er mel. Oh my god, skat. Oh my god, hvad er det her for noget shit, drenge? Det er sådan noget, jeg fodrer børn. Det er fisk. Det er til Toddlers. Så der. Giv mig, jeg er klar. Så små de er. Der giver mange, mand. Hygge. Hvorfor har du hold i din? Ja, Wallah, mange gange handle en. Det gør du også. Det smager noget, det her. Wallah, det smager noget. Ja, vi har det også hjemme i Danmark. Jeg har smagt det før. Mange gange. Se, bang, det er en der. Det smager fisk, det her, Wallah. Du skal bare se. Se. Det smager jo ikke noget Average, basic. average as fuck. Man skal have noget at drikke til sådan der. Hvad er færdig den der? Sådan her. Ja. Goldfish. Sig til folket. Goldfish. Average as fuck, så får I se til jer. Okay? Kom igen. Prøv igen. Jalla. Hvad er min tur til at vælge? Det er det. Ude! Jeg tager den store pis frem. Twizzlers. Alle sammen ved, hvad det er. Amerikaner eller ej. Så må det være Twizzlers, ja. Yeah. Skal vi lige åbne den? Ja, jeg skal åbne den. Okay, det var nemt. Jeg vidste, det var så kæmpe. Lad os se lige, hvordan det ser ud. Oh my god, viste. Nej. Wallah, viste det. Nej. Hvad er så stort for det her? What the fuck is that? Hvad fanden er det for noget lort? Det er sådan noget clustered shit. America, try again. Det der er godt. Ja, vi skal en tur på toilettet i aften. Jeg kommer ikke til at sove i nat. Her, min bror. Jeg kommer til at skide all day long. Se en ting. Hun har bare slasket mig. Det er en vild aften. Ja. Fuck det her. Wow, America, I got no taste, man. Nej, snu det her. Ja, det smager intet. Det smager bare plastik. Du ved, jeg tog sådan... Jeg prøvede at tykke, fordi jeg tror det var hårdt. Bare den fik lidt frost, den kom igennem. Wow, det er mig så skide net. Wallah, du smager intet, jeg er chok. Hvordan har jeg lavet en hel pose bare med intet smag? De der laver de noget naturligt dernede? Nej, der er ikke noget naturligt dernede. Selv deres frugter, de er ikke ægte, bror. De ligger ting og sager i. Alt skal igennem laboratoriet. Twizzlers,
Hvad rater vi? Mid, D. Det. Det er jo. Jeg er enig. Det er til for jer. Twizzlers. Jeg forventer meget mere af jer. Jeg troede lige var ramt tungen, der var kommet et eller andet. Forstår du? Jeg er enig. Og min skraldespand er ved at blive fyldt. Jalla, vælg. Det er dig. Er det mig? Det er dig, ja. Det er sgu da... No. Efter det Bare der tag skal den have en så, tår kig på den vand. lige før bare. Kig på den. Jeg tager bare den her. Hershey, hvad står der? Tonys. Tony's chokoloneli. Chokoloneli. Fuck. Jeg regner med, det er bare chokolade. Ja, den gætter jeg på. Tony's Open Chain. As y'all can see, this is straight from the town of Illinois. Illinois. I don't know. There you go, brother. Thank you very much. I will open it for Jeg you gætter right på, den now. er italiensk. Italy Mafia. Den kommer i en rasderet sølvpapir. Rigtig godt pakket Så ind. det er et brev, hvor der står der den. Ja. Prøv at læse. Rigtig godt pakket ind. Share our chocolate, share our story. Right now, there is a legal labor on cocoa farms in West Africa, with 1.56 million children involved in child labor in Ghana and Cote d'Ivoire. The root cause, Det er bare Toblerone jo. Det er Toblerone. the root cause, yearning to get poverty. sued, man. a direct result of the What are the Toblerone? unequally divided cocoa Selv om man chain. ikke vidste det. De er bare racister herude, mand. Toblerone. Der står Tony's. Det er med den. Svær? Det kan jeg ikke selv se. Skal jeg åbne det? Må du se? Skal jeg bare åbne det hele? Ja. Så der er måske så ud. Men så hold den her. Ja. Hold den. Nice. Der står Tony's i hvert fald. Vi ved, det er Tony, der har lavet den. Jeg skal også spise dem. Wow, what the... Wallah, det gik selv ud. Hold da kæft. Det lyder fandme hårdt. Den er hård. Det vil jeg gerne sige til dig. Prøv at tage noget. Ja. Vi prøver Tony. Lad os se, hvad han kan. Jeg har selv med Tony. Som jeg gættede, Toblerone. Man skal lige have billeder af det her. Wall Toblerone. Never mind, så prøv at det op. Come on crazy, men det er som er bedre end Toblerone. Flip. Ja, Er du enig. enig? Flip. Sindssygt, ikke? Ja. Smager godt, det er ikke så fejl, men det er bare Toblerone. Altså, hvis jeg var Toblerone, jeg har sagsøgt dem. Det var utroligt, man. Jeg har du så ikke. Ja. Spis for mig. Jeg er enig. Det er pisse mod det her. Hey, Du ved godt, Spis det både. Toblerone, det er kun DK, bro. bror. Eller Skandinavia og sådan noget. Bror, Det kan Amerika i hvert fald. Det er Waller. Nej, det er det. Jo, det kan Amerika. UK, jeg har det også. De der bjerg, bror. Synes du, de der bjerg ude af Skandinavien, der kan bjerg? Jeg ved det fake facts, det der, folket. Dobbeltjek mig nu. Har du en telefon lige her? Jo, men nu er vi er med lige nu. Den var god, eller? Jeg er Hey. også med på A. Hey. Tony, brother. Du får A. You got it, man. Der var lidt tvivl om plagiat. Men Tony, vi giver dig stadigvæk et A. Hold den er jo mange gange i skole. Man, dem copy-pasted. Hvor gerne have den staver? Den er god. Wallah, Må jeg gerne tage den med? Så er det min tur igen. What's next? Tak for en chokolade, mig. Hvad skal du sige? Nu er jeg i gang. Chokolade igen? Lad os lige vente med chokolade, bror. Nej. Det har jeg selv haft smagt. Kan du bare være ærlig? Bror, den har kigget på mig lang tid. Fruit Loops. Cornflakes. Det er cornflakes, men ved du hvad, vi prøver det bare uden mælk. I alle har set den før. Vi kan putte vand i. Jeg tror, vi har mælk. Okay. Skal jeg gå hen det? Så aldrig der mælk. Wallah, jeg tror, jeg har. Nå, fuck. Nej, bror, Allah, jeg spiser det ikke så. Det er haram, bror. Vi kan ikke bare... Jeg synes, vi spiser bare. Nå. Vi åbner. Men det er bare mærkeligt, det er. Jeg prøver bare det. Det er bare de der fruities, hvad hedder de? Ja, de er simple, hva'? What the fuck are they tasting like this? Føj. Det er godt, bror. Hvad er det sådan Det er ikke noget for mig, det der. Jeg går tilbage til Tonys. Det er lige noget for mig, det her. Jeg har smagt det mange gange. Hvor det smager godt. Mælk, og jeg har bosset den her. Det er Ja, en fin- 100%. Jeg føler, at det er sådan, at jeg spiste, da jeg var lille, bror. Bror, jeg har spist det her før. Damn. Jeg har det også i Danmark. Se. Det smager godt. B. A. Oh my god! Wallah er på. Wallah, A. Dreng, kom nu lige lidt. Jeg er på. This Wallah is er på. good, bro. Wallah, det er godt. Og jeg kan bare forestille mig en ske med en sødmælk.
Letmælk, by the way, ikke sødmælk. Så meget Det gik team fra C letmælk til at her. blive nedstemt, så nu er det A. Hold da kæft, det er en tur. Den der skal jeg lige have med hjem. Så. Tak så meget tilbage på Jeg menuen. lægger der lige til siden. Jeg kommer tilbage. Cheese er nu så hårdt. Vi er nødt til at tage den. Jeg må ikke engang tage mine egne beslutninger her, så det bliver til cheese. Yeah. Okay? What? Pantry size. Hvad står der? Jeg ved det ikke. Pantry size. 55% more. Whatever that means, brother. Det er originalet. Jeg har prøvet det her, ikke? Og husk, det er made with 100% Nej, vi har real cheese. Det er første gang, jeg ser noget real shit fra Amerika. Jeg er en ostelover, så lad os se, om den er god. Så er hun åbnet. Hvad mener du med Vil det? du vidste det? Jeg siger bare, at cheese er klar. Du lagde også helt næsten i den, bror. Vis også bagsiden. Rumpen. Vis rumpen. Rumpen. Lad os hoppe ind, Hvad er man. det der med? Det er en fucking milkshake. Og bare skal lige lidt med Tonys. Det er over, der er god, hva'? Og lave A. Tony, så? Det er det der. Ja. Jeg tager 2 stykker. Det er så meget, jeg har set det i Amerika. Lad os se, hvad det kan. What the fuck is that? Bang a bitch. I don't know what I just ate, but I ate something. Hvor langt det smager noget. Kom, vent til eftersmagen. F. Bare ud, det bliver fuck, den er lort. Vent til eftersmagen. Jeg føler mig så ratatouille efter at spise den der. Fuck, den er klam. Nej, så slæser. D. E. Lad den der eftersmag. Ja. E. E. Det er crazy. Hvad tager du? F. Jeg er enig. Skjorte, du tager... Du er nedstemt lige meget, hvad Jeg du siger siger. B ham her. Nej, jeg siger det. E. Bror, du er nedstemt. Det er min tur, ikke også? Hold kæft, mand. Der er slet ikke nogen, der har ramt S-tier endnu. Jeg har faktisk taget den lige ved at tage den, jeg tager den selv. Ja, det er endnu en Oreo. Oreo Limited sidste, Edition. Cinnamon bun. Vi har brugt så mange cinnamon, at nu skal en af dem være god. Jeg gætter på, den er god. Cinnamon bun in der. Jeg tror slet ikke, Buns jeg tror slet ikke, den er god. cinnamon. Jeg tror slet ikke, den er god. Jeg gætter på, den bliver E. Jeg elsker buns, mig. Også mig. Hvorfor er de hvide? Det ligner Golden Oreos, folk. Golden Oh my Oreos. god, Lugter damn. lidt sart. Og det alle lugter sådan her. Det dufter som en af bedstemors hjem. Ja. Yeah. Men ved du hvad, lad os hoppe ud i det. I like this. Yeah, this is it. Jeg finally caught up. Se. B. Folkens, det er det vores første S-tier. Er der S også? Der er også Oh my S-tier. god, S-tier er det øverste, bror. Wallah, den er vild nok, Wallah. Den er vanvittig. Jeg ligger den S. S-tier. Ved du, hvor mange af jer kan spise den her, bror? Wallah, den er vild, bror. Wallah, den er jo sindssyg. Jeg mener det der. Det smager godt. Eftersmagen er vild, Men Wallah. jeg kan blive ved med at spise af den hele tiden. Okay, Det er en S-tier til mig. Det er en S-tier til mig. Det er det bedste, jeg har smagt. Jeg går op til A-shop, men jeg kan gå. Bro, vi har fucking Feastables. Wallah, det er niveau over Feastables, den her. S-tier, I sikker? S-tier. Mine damer og herrer, den første S-tier, det er Oreo Cinnamon. Oreo, cinnamon bun. Jeg er cooked with this one, man. Mashallah. Gør det til noget ordentligt. Ikke limited edition kun. Du skal hygge dig i aften. Hold da kæft. Du kommer hjem med mig. Så er det mig nu, eller hvad? I ved, hvad jeg vælger. Min yndlings. Hvad du tager, bliver værre end det der. 100%. Ja, wallah. 100%. Jeg tror, den er for hjerteblanden. Jeg tror, jeg ved, hvad jeg ved, hvad jeg skal tage, og hvad jeg tager, jeg ved, I kommer til at gætte, den bliver E, D, type shit. Det jeg tager nu, ikke? Jeg ved, I kommer til at tænke, det bliver nok C, D, E. Mine damer her. Oh my god. Det her Jeg kan er ikke lide S-tier. Reese's. Reese's Puffs. Jeg er heller ikke fan af det, bror. Hvis jeg er helt ærlig. Light version. Og det værste er, jeg kan godt lide peanut butter, mig. Jeg kan godt lide det. Vær så god. Jeg har faktisk aldrig smagt de hvide. Vær så god. Jeg kan lige sige, jeg kan ikke spise helt det. Let's go crazy. Bare tag en bid, det er fint. Jeg skal nok være ærlig og sige til dig, at jeg har smagt den, bror. Ja, Det er videre verden. Nej. normale. Jo, så synes jeg i hvert fald. Synes du det? Jeg kan bedre lide den normale. Hvor tager du gen? Jeg har lige smagt den. Folkens, let's do this shit.
For mig personligt, den er op på S-tier. Nej, kom nu lige med. Men jeg er der Giv den mange en med det chance. samme, Walter. Der er meget sukker i. Ja, giv det en chance. Vær lige ærlig. Dreng, kom nu. Det er ikke forfærdeligt. Det er ikke forfærdeligt. Men det er i hvert fald heller ikke godt. Slet ikke godt. Det er mærkeligt, det her. Giv mig et bogstav. S-tier? Vi har godt nok pisse. Nej. Den er tættere på C. Ja, hvor den er tættere på C end Så jeg havde ret. Hvad er det her? Jeg Tager kan godt gå med B. Den kommer med mig. Ja, Randers B. Walter B. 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 Fuck with it. Jeg skal ikke spise det hele, for det er haram. B. Så har vi ikke særlig meget tilbage. Nu har vi... Jeg har bare lagt mærke til, Ja, det er din smag er forskellig. Ja, det er den. Det er den. Min tunge er selvfølgelig mærkeligt. Nå, go crazy. Lad os trække det her lidt. Det er altså... Kan den her? Nu kan jeg godt Pop-tarts, mærke, den har vi allerede haft. Nå. nu kan jeg godt mærke, at vi har spist en masse snacks i dag. Ja, men- Hold op. Jeg føler, vi er der næsten. Det er bare mig. Der er en bedst derovre, der venter på mig. Jeg synes bare, vi skal få noget også. Men vi har lige spist det jo. Jeg er lige glad. Hvor vi har lige spist det? Hvad vi har her? Jo, vi har lige spist peanut butter, men ikke jelly, dog. Eller sådan. Jeg synes bare, vi skal dele en. Hvor stor er de? På pakken, så ser det kæmpe ud. Og resten er bare del en. Det er en. Walter på pakken, der ser kæmpe ud. Fuck, den Vælge. stinker. Nå, nevermind. Er det den, der lugter den der? Var det den her, jeg fik helt med min kuffert til at lide? Jeg kan ikke lugte noget. I came out from an onion. Made with real fruit. So maybe it's good. Men der står der artificial på en eller anden måde. Also made with real fruit. Deres frugt er ikke ordentligt. Jeg tror på dem. Skal vi dele What den the lille? fuck is this? Skal vi dele den lille ting der? Ja, hvor der skal være det. Det har der med spille andre på. Okay. Jeg tager dem med hjem, det er fint. Walter tager med hjem. Han ved allerede, den er buns. Oh my god. Det er lige noget, jeg er på toilettet. Walter, look at this data, this. Skal jeg tage den ud? Look at this data for, man. Oh my god, sidder der! Hvad er det, det hedder? Der er en, der har langt lort i den der. Oh my god. Walter, den er rundt i maven. Se den. Det er jo kardan. Det er sådan, der ser ud, når jeg er gang med at lave lort. Det er jelly! Ja, det er peanut butter jelly, bror. Så hvor er en jelly mørkt? Hvad fuck er det? What the fuck er det? Hvad fuck er det? Hvad har man i? Idiot, du lugter. Idiot, du lugter. Jeg tror ikke. Kom ud i det vilde vest. Hvor der lugter lige hurtigt. Bare... Stik de fingre i og Jeg har forgiftet os i dag. Amerikaner, hold da, amerikaner. Amerikaner. Det er ret her stund. Fuck no. Wow, det er det værste shit. Jeg skal ikke have noget med hjem. What the fuck is that shit? F. Folkens peanut butter jelly smager rigtig godt. Men det er ikke peanut butter. Det er ikke peanut butter Prøv at jelly. tro, Prøv at lave det derhjemme. Prøv at tro, skal få mop det her. Derhjemme så smager det fucking godt. Jo, Walter, tjek det. Walter, smid helt banken ud. Ja, nej. Det er ikke... Nej. Stop. Er det så fedt? Walter, hvad har vi lavet? Amerikaner. Den der bobtart, wallah, I fake, y'all. Se, Oreo. Jeg prøver at lægge noget. Men lige helt på Sammen, bror, hovedet. læg den i posen. Men lige helt på hovedet, Didi. Umuligt. Oh my god. What the fuck is wrong with that shit? Giv mig det her shit. Lad os have wallah så. Wallah, kan få det. Ja, den er ikke... Wallah, på for dig. Jeg kan ikke få den af. Den er en del af din tallerken, bror. Undskyld. Wallah, på for den af. Hvad skal jeg tage den af med, bror? Så nu. Min computer er færdig. Smid tallerkenen ud. Walter, hvad er det der pop-tart shit? Prøv at smide tallerkenen ud. Du skal tænke over, jeg har smagt det der. Jeg har spist det. Wallah, man kan det, wallah. Oh my god. Krald og bror, lad den være, bror. Det skete faktisk, bror. Jeg købte en Dr. Pepper. Dernede, der lå der 2 eller 3 dage. Så blev lavet, eller det blev en helt anden farve. Walter, de er different, de der derovre. De er different. Det er derfor, der er så mange hjemløse, så mange
Handicap Og og der sådan dør noget. Allah. Astaghfirullah. Ja, de tur. Er det min tur? Nature Valley, vi har ikke engang givet dem noget. Wow. F. Du er det Det værste er shit, det okay? værste, jeg har prøvet i dag. Det er shit. Peanut butter jelly, try again. Nature Valley, Wait. dig. Jeg tror, det skal være sådan. Mine fingre, det er cinnamon. Ja. Jeg lavede Ahmed. Fyr ned. Du har 4 valg. Nej, er den der med derovre? Er Kool-Aid med? Hvad er det der? Det er Pop-Tarts. Pop-Tarts igen? Cinnamon igen. Cinnamon caramel. Hvor pakke Men den det væk? er karamel, dog. Prøv at pakke den væk. Åh, det er sådan. Så er der der bullshit. Pop-Tarts. Super cinnamon caramel. det her, man? Naturally and artificially flavored stuff. Så begge dele. 50% more filling. De har nok 50% mere fedt. Jeg glæder mig virkelig ikke, Roller. Første gang. Hele pakken, der er 1200 kalorier. Hvad er lav? Jeg Der glæder er mig måske ikke kun til det 5 eller 6 stykker i. der. Jeg glæder mig ikke til det der. Der er en myre inde i den. Der er en myre inde i den. En myre. En død myre. Og se kiksen, hvorfor ser den sådan der ud, bror? Hvad er der galt med den? Amerikaner. Bror, det ser bare tør ud. Må se. Må se. Må se den. What the fuck is that shit? Der er fandme mange clips til TikTok. Pop-Tarts. Cinnamon caramel. From America. Det kan ikke høre, du bruger mikrofoner her. America, try again. Det er rigtigt. Try again. What the hell is that shit? Jeg skal åbne den anden en. Bror, der er en myre i den der, mand. Wallah. Bror, det ligner health hazard. Hvorfor lugter det cinnamon? Hvorfor er alt cinnamon? Disgusting. Oliver. Wallah, min fingre er brudt. Wallah, jeg smager den ikke. Personligt, jeg smager den ikke. Ved du det? Wallah, nej. Wallah, fuck det der. Jeg kan ikke mere. Hvorfor bare ikke tage lidt sammen? Smag. Smag. Okay, jeg smager. Wallah, sjovt. Wallah, smag. Og wallah, er mere kækker. Det ser ikke dårligt ud i dag. Wow. Skal jeg tage noget? Prøv. Hvad smager det? Ja, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke uddybe det. Min druk med stangner. Størkner. Ja. Ved du hvad, dem holder I bare. Ja, den er god den der. Den, jeg ved ikke, hvad jeg skal rate den. Another De rater F. den. Hvor mange F har vi nu, mand? Jeg rater F igen. Pop-tart, du går sammen med din søster. Wallah, 0 i karakter. alle Pop-Tarts er lort. Fuck Pop-Tarts. Fuck, Wallah, hvad er det for noget Pop-Tart? Fuck, det er lort, Wallah. Så ikke tage det der shit. Pop-Tart? Tænk dig, hvis jeg kommer med en anden Pop-Tarts, bror. En anden smag. Hvilken idiot sagde til dig, gå hen Prøv for? at få Det gider jeg ikke uddybe på. det. Min tur. Det går ofte, det er gode. Læg noget sødt i min tunge. Jeg tager lige en tår før den Det der. er, hvor den anden... Hvad sagde vi? Lagde på A, gør vi ikke? Den anden var på A, ja. Ja. B. Blueberry. Nej, A. B. Nå, vi sad og diskuterede, I sagde til mig nej. Jeg siger til dig B. Det er derfor, man laver den der. Nå, men Den var på A, bror. i hvert Du fald. sagde Vi A. lægger alligevel billedet Den op her. af ranglisten Ja. til Den sidst. her smag, det er pink limonade. Den rangliste, bror, har lavet, det bliver krig at lave den. Nej, det gør det ikke. Jeg sagde, jeg skulle bare skamoptage, så gjorde det imens. Forstår du? Det er nemt nok, du smitter bare efter i. Okay. Den har en spanske jeg forstår, mener. Spanske flag. Thank you very much. Jeg tror, at den... Fuck, der ser bossing ud. Den skal være S-tier, den her. Og, men den er, ved du hvad? Den er ikke sour. Det er vores liga. Er den ikke sour? Ja, Den ja. er sour, det er limonade jo. Bare så jeg ved det, hver gang jeg begynder at lugte til noget. Jeg kan ikke lugte andet end mine fingre, som er cinnamon. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg er nødt til at lugte sådan her. Snart er der overdro, det bliver med cinnamon. Det smager noget. Jeg ved ikke, hvad jeg lige har spist. Og den er sour, den her. Det er det heller ikke. Den er sour. Jeg synes, den anden var meget mere sour. Og meget bedre. Og bedre, for mig. faktisk. Wallah, den var bedre. Nej, bror, den er god. Den er god, den er rigtig god. nok, men den er mærk. Men den blå var bare på en anden niveau. Vi starter ud med en bedre. When life gives you lemon. B eller C for mig. When life gives you lemon, hvad? You make lemonade. Make sour candy. The fuck? Dusty you. Wallah, de har åbenbart ikke hørt ordsproget. Jeg giver den en A også. Hey, jeg sagde ikke A. Hvad siger I? Jeg siger B. Så enig. B. Ja. Solid bær. Så er det B, Gas. Du har tre Hun kommer forskellige... med mig.
3 forskellige, har 4 forskellige her, bror. Du smed bare væk med det samme her. Ja, vi prøver den her. Jeg tror bare, det er helt normalt. Real chocolate chip cookies. You know what I'm saying, dog? Chips. Chips og... Ahoy! Chips Ahoy, ja. What the fuck is that? Chips Ahoy. Og bare det er noget amerikansk shit, Alright, buddy. tror jeg. Skal vi bare dykke ned i det? Lad os hoppe ned i det, bror. Det er bare normalt chocolate chips. Det burde smage rigtig godt. Og ved du hvad, jeg er glad for det. Det ser lidt mærkeligt ud, eller? Ja, det er så. Hvorfor ser det så tørt ud? Så det lugter mærkeligt. Det var umuligt. Jeg tror, det er dem, der laver dem dernede. Deres fingre stikker sikkert et eller andet, bror. Mens de laver dem. Der er et eller andet. Ej, sådan noget shit der. Men de andre ting stank meget mere end det her. Wallah, det lugter cinnamon. Wallah, det lugter Wallah, cinnamon. det kan cinnamon i. Hvad er der med det her cinnamon shit? Det er dine fingre, bror! Wallah, det lugter cinnamon. Der er ikke cinnamon i, bror. Det er sådan, det ser ud. Folk. Hvorfor ser sådan ud? Hvorfor ser sådan ud? Jeg ved det ikke, Wallah. Jeg ved Det ikke, ser hvad det er. dry ud. Det ser dry ud. Wallah, jeg tror, man har stået der i den der Walmart i 4 år. Lige tjek ud af udløbsdato. Det er disgusting der, det er disgusting. Så Wallah, det er Wallah, disgusting. C eller D. Wallah, C eller D. Wallah, C eller D. Ja, Wallah, Amerika, Wallah. Jeg synes ikke, det er dårligt. Det er fucking dårligt, bror. Ja. For du har også været der imod mig. Eftersmagen. Det er disgusting. Det er smidt nu. Det er disgusting, det her. Wallah, så han synes du ikke, det er dårligt? Oj. I overdruer. Hun kommer hjem med mig også. Det er B, det der. Ja. Så Wallah, du tager hende. Nej. Altså, du tager en, bror. Hvad laver vi lige? Hvad lavede vi? Hvad lavede vi? You gonna take one for the team? Ja, jeg tager one for the team, ja. Okay, Yes. D, jeg siger D. Det smager så godt, så jeg vil være inde i C. D, desværre. C. D. Wallah, så vi har mange D'er. Ja, det har vi fandme. Det er Jeg har Wallah. en S-tier. I er meget hårdt. We got a lot of these. I bare, Wallah, jeg har ikke smag, jeg. Kom her og sig til mig, Feastables, det er den eneste, der er S-tier. Det er ikke Feastables, Nej, vi har lagt det det op. var Det Cinnamon var Cinnamon Oreo. Oreo, vi har lagt det op. Der er bare levels til det shit, Wallah. Nu er Ja, jeg der. Wallah. Der er bare levels, Wallah. Jeg hvad vælger I? Det er min tur, eller din? Hvorfor ikke den her stadig her, bror? Vil du smage den? Jeg har prøvet den, det ved I alle sammen. What the fuck is this? Ahmed, den eneste grad. Jeg har ikke prøvet det. Hvad er det her? Det er bare Sour Patches. Tag den om. Jeg blev lidt sulten. Crunch mini bites. Ja, bare smag. Han blev sulten på vejen. Jeg blev sulten på vej, bror. I luften, i Det var luften. lang køretur. Altså, hvorfor ser det sådan her ud? Det er sådan, det ser ud. Fordi det er lige din båd. What the fuck, Wallah? Hvorfor er der åbning i midten? I don't know. Er der en, der lige bidt den? Det hedder minimums, er det ikke det, det hedder? Vi prøver i hvert fald. Vi prøver i hvert fald mini bites. Tag et par stykker. Tag et Prøv, par de stykker. klistrer de jo. Ja. Sådan de er. Er du sikker på, at lillebror ikke har spist det? Eller? Fuck no, altså det... Flavor Det er som om, ved du hvad? Det er som om de her, de bare har ligget ude i Jeg har ikke smagt det her, bror. soaking wet. Det er nej tak. Nej. Ej, men jeg tror det godt. Det nej, E. Det er det S her, by the way. Yes. S, ja, det var så Wallah is. Ja, det er S. Det er S her. Det er S, ja. Wallah Jeg ved ikke, om jeg har... Prøv, ved du, hvor mange jeg har spist der i Amerika? Det er derfor, jeg tog med. Det er S. Wow. S. her. Wallah. Sour Patches. Wallah. Food Mix. Du får et S til. Hvor der nogle af de der butikker og takkes og sådan noget, jeg kunne ikke fedt solgt ud hele tiden. Goodness. Din veninde, Bites, eller hvad end du kalder den? E for mig. Wallah, E? E. Ja, smag. Bare hjælp dig selv, bror. Hjælp dig selv. Bare lad være. Han overdrår, så Det slemt er er det heller ikke. Det er her for videoen. Så slemt er det heller ikke. Tag et par stykker. Hvorfor fuck er de sticky? Shit, man, I don't even know. Hvor er det, du har slikket dem? Du er han. Jeg lader dem tilbage i, bror. Jeg lader dem tilbage i. E. Wallah, E. Han overdrar. Wow, du overtrår. E. C. B. C. B! C, okay. C. Jeg er enig med C. Så det er S gange 3, bror. Den Det er S, det der, bror. Den er... Vild, den der. Hvor den er... Jeg skal købe flere poser af den. Hvorfor var der så små lidt stykker? Har I spist så meget? Der er flere poser, men du kan flere poser cinnamon. Bro, man. Jeg lukker Der mærke til er det. simpelthen lukket. Ja, cinnamon. Hvor er jeg havde kanisren? Ja. Der er ikke så meget tilbage. Feastables og Hershey's. Jeg synes, vi skal hoppe ind i Hershey's. Det er godt, du går med Feastables til sidst. Jeg skal lige ind i den der. Hvad med det her? Hvad med det her?
Lad det være. Kool-Aid. Er det ikke bare saftevand? Det er også Kool-Aid on the table. Jeg har ikke haft noget åbnet den, bro. Okay, der... Technical difficulties. Just one moment. Skræb dig, mand. Skræb dig. Skræb dig. Det er eneste, man kan høre mikrofonen. Han bugger lidt. Hvis du får godt fat i hende, bror. Det kan jeg godt. Det kan komme ind i hende. Jeg har sagt, at du maler på Jeg masser. har det. Det er der The Rainbow. Hun gad det ikke. Nå, så er det åbnet i hvert fald. Der er mange mørkes, mand. Hvad skulle du få en for dig selv? Jeg vil ikke have en for mig selv. Du får en for dig selv. Hvorfor dele den, bror? Hvorfor skal du åbne det? Jeg har fået for meget sukker, eller? Jeg har set, komme til med mig, hva'? Og det er en hvid chokolade, den der. Bare nu, hvis I vidste, hvordan den så ud. Hershey's. White chocolate. Nej, så meget skal jeg ikke have. Cookie cream, dog. Jeg skal bare have den her, khalas. Wallah, jeg kan ikke finde, man. Hershey's. Nej. I fuck with it. A. Nå, der er A. Prøv at holde det her. By the way, jeg har lige noget at sige. Jeg har Nu. smagt Hershey's. Hvis du fucker med det, hvor smager du ud? I'm just saying. Wallah, bror, hvor mange kalorier er jeg på nu? Ja. Men lad mig sige noget om Hershey's. Jeg har smagt det her i DK. Købte det fra en eller anden butik. Smagte af ass. Jeg ved ikke, om det gav mig et eller andet udløbet. Normalt. Det gav mig et eller andet udløbet måske. I don't know. Wallah. Smagte af ass, bror. Det har det smagt godt. Hvordan ved du, hvad ass smager like? Too many questions. Det er en A for mig. Så har vi rosinen i pølsen. Og jeg ved det her, det bliver en fucking A. Feastables. Eller By- næser. Altså, de kunne godt lide den anden. Hvilken en er det her? Det er Milk Crunch, så det er bare noget rent normalt mælkechokolade. Feastable. Nå, det er noget karamel. Sponsor Den er med me. karamel, og den gav på A. Så er det bare normalt. Det er bare rent normalt. Så bliver det bare average. Nej, det er ikke normalt. Det er ikke originalt det her, det er bare Milk Crunch. Milk crunch. Milk Crunch, det er bare mælk. Milk Crunch. crunch. Nej, det er crunch, der er... Ja, så jeg tror, det kommer til at smage som... jeg tror, det kommer til at smage som Krummer. Tonys. Ja, Tonys. Krummer. Ja, så er det rigtigt nok. Jeg tror også Tonys. Krummer. Det er der har været Minnesota så åben. Men var i Minnesota i en måned. Men der var man i Amerika i en måned. Wallah, Amerika, det er for let. En måned. Svær. Et år, så er det perfekt. Hvor er det? Det er Tonys. Ja, der har jeg sagt til dig. Jeg læste det. Tony har meget Så bedre. folk får penge for det her. Skriv bare lov os Anders. Tony har meget bedre end det her. Ja, der Tonys er bedre end det der. B. C måske. I don't fuck with it so much. B eller C? Hvad synes du? Og det var rosinpulseren. B. B. Jeg tror han sagde E. Jeg sagde C, så jeg ikke C. B? B. Det er B i det. Det kan ikke kategoriseres med de andre C'er. Vi har mange til her, Wallah. Mm. Og these, dem har vi mange af. Nå, og nu til Kool-Aid. Vi tager en hver. Vi tager ikke vand. Vi lægger bare. Men det var bra. Det er den dag, vi ender i hospital. Det var alle de her slik. Det var alle de her Var det de forventninger over alt? snacks. Helt ærligt, helt Så der har ærligt. jeg over det, det var det. Jeg vil gerne tage den her op. What's that? Og sige hvad? Nå, den der. Vi lagde på B. Honorable mentions. Han vil gerne have... Broski. Ny verdict, ny verdict. Han fejrer for den. Ja, wallah. Vi lagde den her på. Case is reopened. I sagde Og lad B. prøv den igen, lad prøv den igen. Efter jeg smagte Okay, alt det prøv der lort. Prøv at smage den. Jeg bliver ved med. Lad mig lige prøve den. Ja. Efter jeg smagte alt det der lort. Og jeg tager to. Airheads, by the way. Nu husker jeg lige, hvordan jeg skal tykke 30 gange. Hvad sagde vi før? B. Bare nys. Nys Sagde smag. B? Jeg sagde D. Nej, du sagde B. Jeg føler, den er blevet der. Ja, wallah. Det er C. Den er gået ned nu, bror. Du C. skal bare knop. Du skal bare knop. Den er gået ned Hvad er nu. der galt med over? Det er det her. Den er ikke sammen med de andre her. Hvad skal ud? Desværre. Det kan simpelthen Hvad godt hedder den? Airheads. Airhead sidder fast i min tand. Og det kommer den til. C for mig. Shit, man. Fair nok. Det er ordentligt hatred, det der. Det var det, dreng. Det var i hvert fald Det var den det. Alle snacks, Det var der det. på. Det var det. Skal vi lige give shout-out til venneren? Ja, det må du gøre. Det må du gøre. Giv den.
Mindre vi har lagt en anden end S her, ude over ham. Det gjorde vi. Altså, jeg synes, det hørte... Hvor var ærligt, hvis jeg skal give dig, ikke også? Tonys, jeg er på til at lægge på S. Så har jeg også Det gjorde vi også. Nej, Nej, det var A. Ja. Mine damer og herrer. 2 vinder af video. De 2 vinder. Kongen og dronning. Sig det, så kan vi høre dig derovre. Folkens. Øverst, så kan I se, at vi har kongen. Nedenunder så har vi dronningen. Det er Oreo Cinnamon. Fuldkommen fantastisk. Limited edition. Og en Tony. Toblerone. Det er basic bare Toblerone. Copy-paste. Jeg synes, den burde have plagiat og blive trykket ned, men... Type shit. Fair nok. Fair nok. Men mine damer og herrer, det er jo så... lad os vide, om vi har prøvet de her snacks før. Vores partner, han tog i hvert fald til... Bare hæver han til Amerika, bare for jer. Men det var den sommerferie i hvert fald. VM er over, og nu har vi snart en sæson, der er på vej igen. Mm-hmm. Så vi runder af med... Folkens, nu hvor jeg alligevel har set så langt, så husk at abonnere, like videoen, smid en kommentar, hvis I har nogen kommentar til os, fordi vi vil rigtig gerne høre det. Og så please gå ind og følg os på de andre sociale medier, ikke? Og så ses vi næste gang. Ciao.